Godmorgen. I dag der skal det handle om de 2 ord, aldrig og altid. Hører du nogle gange dig selv sige, det sker bare altid for mig, eller jeg lykkes aldrig med noget. Hvis så er du faldet i sådan et håbløst hul, og så er det tid til at stoppe op og undersøge og blive lidt nysgerrig på, om det virkelig er rigtigt. For kan det virkelig passe, at du aldrig lykkes med noget, og at det altid er dig, det hele mislykkes for? Når vi udfordrer altid og aldrig, så får vi øje på, at det vi siger ikke er helt sandt. Vi opdager, at vi faktisk lykkes med rigtig meget, og at det ikke altid sker for os, at vi kommer for sent, at vi ødelægger noget, at vi bliver valgt fra, eller at vi ikke når i mål med det, vi gerne vil. De 2 små ord, altid og aldrig, de gør en kæmpe forskel på, hvordan du oplever dig selv i det øjeblik, du er i. Det, der sker, når vi falder i sådan en håbløs kløft, det er, at vores synsfelt det bliver snævert. Vi glemmer, at livet er meget mere end det håbløse hul. Livet er fantastisk, også selvom vi ikke kan se det lige nu. Det kan være svært at huske, hvor storslået og fantastisk livet det er, når vi ikke kan se vejen frem. Og når vi kun fokuserer på de gange, hvor der er noget, der ikke blev, som vi havde håbet på. For hvis du er grebet af håbløshed, så er al forventning om glæde og gode stunder blokeret. Du er simpelthen som et træ eller som en plante. Måske er du gået i dvale, når du er i det humør. Men det utrolige er så, at håbet altid finder sin vej alligevel. Så når du har siddet længe nok i den der altid, aldrig offerrolle, så vil du mærke, at livet faktisk er ved at kæmpe for, trods alt. Og der kommer en dag, hvor du igen begynder at spire og gro, og håbet det vokser. Dagens opgave, det er, at du skal gå på udkig efter noget, der spirer, noget, der er ved at vokse, noget nyt, der er ved at komme til. Uanset om det er i en plante, eller i dine medmennesker, eller det er en tanke i dit hoved. Rigtig god fornøjelse. Men bedst som du tænker, der ingenting er, så findes det håbet, så findes det der.